Lars Helsinghoff, tillykke med sejren, da I slår Randers 12-4 ganske komfortabelt. Det blev egentlig aldrig rigtig en spændende kamp. Gjorde du det? Ja, både over, ikke? Altså, men vi kommer stærkt fra start, ikke? Det er kampene i kampen, der er spændende. Så selvom 12-4 det lyder voldsomt, så var det altså ikke det. Du ligger selv ud med en kamp mod Mogens Tobe Christensen. Vi kan godt sige, en af dine rigtig gode kammerater. Dubbeltmarker igen mange år og landsholdsmarker. Hvordan er det at stå og spille mod ham i så vigtig en kamp på et tidligt tidspunkt, hvor det også er vigtigt for selve kampen, hvordan udfaldet bliver? Det er egentlig okay. Fordi så ved du, at du skal være oppe på tæren med det samme og bare komme ud over stabberen. Så det har ingen problemer med. Og ellers personligt, du vinder 4 sejre i dag. Vi talte om sidst i spil mod Lido, at du har haft en lidt sløj start på sæsonen og skulle lige i gang. Er Lars Helsinghoff tilbage på topniveauet nu? Det har han været hele tiden. Tillykke med sejren, Lars. Tak skal du have. Hvis du skal sælge det der til andre unge mennesker på alder med dig selv, hvad skulle du så sige? Prøv det. Og vi er om ganske kort tid klar med flere reaktioner her fra Randers. Vi arbejder lige nu på at få en kommentar fra Randers spiller. Nu giver vi dig en oplevelse af, hvad det vil sige at dyrke dart som en seriøs sport, uanset alder. Klik ind på Danmarkskortet og find en dartklub nær dig, hvor du kan prøve talentet af via klubber i hele landet. Spil dart nu. Jørgen Thomsen, et nederlag på 12-4 dage mod et rigtig, rigtig stærk potmandskab. Kan du prøve at sætte på ord på kampen? Ja, det kan jeg godt. Vi møder et hold, der spiller bare, som jeg sagde fra starten, at de er 4 homogene spillere, de spiller godt. Jeg vil sige, for min egen vedkommende, der rammer jeg simpelthen en dag, der bare siger spar 5 til det hele. Altså, jeg vinder 2 i dag. De to andre kampe, der får jeg slet ikke lov til noget som helst, selvom jeg godt nok spiller godt. Jeg får bare ikke lov til at bruge den sidste pil på en lukning. Jeg ved ikke rigtig lige, hvad... Jamen altså, det er sgu dagen på dagen. Altså, jeg ved sgu ikke, hvad... Altså, jeg har ingen ord for. Altså, vi prøver simpelthen... Altså, de spiller jo bare godt. Det er simpelthen bare det, altså... Det er svært at holde op mod. Og jeg tror, der andre hold, der også får det samme smæk over næsen. Altså, det kan nok ikke altså 14-2, men altså... De spiller bare godt. Sådan det. Og for jeres eget vedkommende i Randers, I har spillet 5 kampe nu, tabt 2, vundet 3. I har mødt 2 af de her tophold på det sidste, både Lido og Potten. Hvordan kommer I tilbage på sporet igen nu? Vi må hjem i træningslokalet igen, og så må vi se, om vi kan få fat i nogle takter. Vi må snakke det samme på holdet og lige finde, hvad gør vi lige, hæve os op ved hårrødderne. Og så må vi, altså som jeg igen siger, vi er 4 gode knaldhamrende. Vi er gode spillere på vores godt sammentømmer, og vi har det rigtig. Vi svinger os godt sammen, altså. Men altså, vi har hver vores døje med, altså, når vi ikke lige rammer det der, altså, det er sgu svært, fordi når du først kommer bagud 2-0, ikke også, så skal man altså, du skal altså være med. I dag føler jeg, at jeg har det sidste gear at tage, og det mærker jeg så med alle spillerne fra potten af i dag, altså, jeg kunne lige så godt have vundet 3. Føler jeg selv i hvert fald. Og jeg føler virkelig, at jeg kan bare stå og være glad for mit spil, altså, fordi i dag rammer jeg virkelig det, jeg skal. Vi kan sige med den nye måde, det danske herrelandshold bliver udsat på, eller Brutrup bliver udsat på efter nytår, hvor det er de 24 bedste spillere rent statistisk fra første division og stævneren, der kom ind i den her Brutrup. Hvordan føler du selv, at dine egne chancer ligger, som du spiller lige på i dag? Jeg synes, jeg føler, at det ligger rimelig godt. Altså, som jeg hele tiden har sagt til dem, der har kommet og spurgt mig efter, du står i Brutrup, der var billedet af dig på nettet. Ja, det var der. Jeg er ikke blevet hævet ind i dem, så ovenfra den højeste magt, som han hedder, han har sagt, at jeg ikke glemt, men jeg er gemt, og det lever jeg. Så spiller jeg bare det, jeg kan, og ser han noget i det, han kan bruge hos mig, jamen så fair nok på det. Så jeg spiller bare videre, og ja, selvfølgelig, som jeg siger, det er dejligt, at det træning, man laver, at det bærer frugt i dag. Jeg står virkelig og føler, at det er simpelthen lækkert. Så jeg må bare kløbe. Jamen, jeg skal bare fortsætte den. Det har så ja. Og efter ranglisten, så synes jeg, ligger egentlig rimelig pænt. Klarer mig rimelig godt ud til stævneren også. Så jeg napper en skalpe ind imellem, tager ind imellem en landsholdsspiller og hit og det. Jamen altså, jeg kan kun være tilfreds. Så må vi se, hvad det bærer. Held og lykke med det, Jørgen. Jo, tak skal du have. Sælge det der til andre unge mennesker på alder med dig selv. Hvad skulle du så sige? Prøv det. Det kan ikke skuffe jer. På spildart.nu giver vi dig en oplevelse af, hvad det vil sige at dyrke dart som en seriøs sport, Hansen, uanset alder. 12-4 vinder potten ind på Danmarkskortet og find en dartklub nær dig. Ude banen i Randers. Frederik Johansen 12-4 til potten i dag.
Kommer det bag på dig, at sejren faktisk bliver så markant, som den, som den gør? Nej, det gør det jo ikke helt. En blanding af det her med, at jamen, det er bare utroligt svært at spille mod et hold, der på alle fire pladser er bedre besat, end man selv er. Det er en stor risiko for, at man kan få en ordentlig en på ørerne, og selvom man siger, så vi sætter lidt vores lid til, at Mogens Turbo skal holde dem ind i en kamp. Men det er altså bare rigtig svært, når alle ens modstandere de får selvtillid ved at få sejre, og man selv er presset i hver eneste kamp. Og hver gang man kommer tilbage til den næste og skal forsøge, så er man bare kommet endnu længere bagud. Vi kan se, at Randers har spillet 5 kampe i sæsonen nu, fået 3 sejre og 2 nederlag. De første 3 kampe, de spiller, vinder de alle sammen 9-7. Så knebne sejre og nu 2 nederlag. Hvor stærk er det her Randers hold? Jamen, jeg vil stadigvæk sætte dem ind som et eller andet sted her, liggende som nummer 5-6 i den her række. Jeg kan ikke se, at der skulle være mere end måske et hold, der både på papiret og set efter sæsonen måske er bedre. Og det er kvæg selvfølgelig, at man har en topspiller i Turbo, der kan trække en læs rigtig langt hen ad vejen. Og ja, så hvis også selvfølgelig er der nogle af de andre, der måske lige skal give den et ekstra gear. Nu så vi, at Jørgen Thomsen bestemt var kommet op i... og vise bedre takter, end han har gjort her i starten, og så giver det måske potentiale til også at trække lidt flere kampe hjem i nogle af de senere kampe, der kommer. Og så ledes ordene her fra kampen i Randers i dag mellem Potten og Randers. Vi er tilbage senere på efteråret med mere dart. Vi rykker helt det her tv-set op øst for Storebælt og skal vise nogle af de sjællandske hold. Vi er tilbage med næste opgør den 29. oktober, og indtil da, jamen så må I have det rigtig godt. Vi ses helt sikkert... igen senere på sæsonen, så tusind tak, fordi I kiggede med i aften. Selv tak, du.